For at analysere Isaks udvikling har jeg valgt at tage udgangspunkt i episode 1, 4 og 6 for at vise Isaks udvikling og hvilke elementer, der har udviklet ham som person. Jeg vil tage udgangspunkt i Isak og hvordan karakter omkring ham bliver fremvist i forhold til Isak. Isak blev præsenteret til en fest, imens han ryger ud på et toilet. Inden Isak blev præsenteret, blev der vist en montage af en fest med mange mennesker alle vegne, men på samme tid kom korte, hurtige subliminale klip med henholdsvis protester mod og aktuelle homoseksuelle klubber. Dette kan tolkes som en hentydning til Isaks seksualitet, hvilket han selv benægter, men alligevel fylder en del i hans hoved. Ligeledes skal det også tolkes som Isaks tankeproces i starten af serien, hvor han tænker på homoseksualitet som et tabu og den rolle, det har spillet i samfundet. Selvom festerne fortsætter, forbliver disse tanker og bekymringer konstant i hans sind. De små erindringer får kort klippetempo indtil næste scene, hvor vi ser et nærbillede af Isak på et toilet, mens han ryger. Hastigheden fremviser en stressende spænding, der foregår i Isaks hoved selv til fester. Hermed viser det, hvad der foregår i Isaks hoved, mens erindringerne lige nu kun er små. Når scenen går fra verdensproblemer og til en stor fest til et småt lukket rum, viser det Isaks egen isolation, som han befinder sig i. Mens festen repræsenterer det ydre pres for at passe ind og følge normerne, viser Isaks tilbagetrækning til det lukkede rum samt hans indre kamp med at finde sin egen identitet. Dog er Isak ikke alene rent fysisk, da kameraet zoomer ud for at vise hele scenen, der består af Isak og 3 af hans venner. Samtalen handler om de piger, de er interesserede i. Isak fremvises uinteresseret i de samme piger som hans venner, hvilket drengene tager som om hans standarder er for høje. Isak forsøger at opretholde en facade over for sine venner for at undgå at blive mistænkt som homoseksuel. Hans tilsyneladende manglende interesse for de piger, hans venner taler om, afspejler hans indre konflikter og det pres, han føler for at passe ind. Ved at nævne en pige, han finder køn, forsøger Isak at aflede opmærksomhed fra sin sande seksuelle orientering og samtidig bevare sin plads i gruppen, der også bliver fremhævet af den subliminale klipning sekunder før. Nærbilledet af Isak viser hans reaktion på deres diskurs, og det skal være med til at fokusere på hans egen skam omkring hans følelser. Hver gang en pige nævnes, kommer vi tættere på Isak, som hentyder til hans attitude, der forandres. Samtalen om piger afbrydes, da en af hans venner, Marty, skal gemme på hash og ikke selv kan tage det med hjem. Isak tilbyder at holde hashen for Marty, men bliver ikke set som en rigtig ven. Dette øjeblik intensificerer Isaks følelse af at være en outsider, og samtalen, der følger, kaster lys over hans egen kampe for at finde sin plads, både inden for vennekredsen og i samfundet bredere set. I modsætning til dette står Isaks anden ven, Jonas, som forsvarer ham ved at understrege, at man godt kan stole på Isak og afvise ideen om, de to ikke skulle være rigtige venner. Denne modsætning fremhæver, at der trods alt er individer, som støtter Isak, selvom han måske ikke er fuldt bevidst om deres støtte. Senere kommer Emma ind, pigen Isak talte om. Drengene kigger ihærdigt på Isak og prøver at få ham til at snakke med hende. Isak griber denne mulighed for at tilnærme sig hende. Isak siger nogle fornærmende ting, og de efterfølgende grin fra hans venner antyder, at han søger anerkendelse gennem humor. Dette kan også tolkes som et forsøg fra Isaks side at sabotere enhver mulighed for et nærmere forhold til Emma, i det han dybest set er uvillig til at engagere sig i et forhold til en pige. Dog finder Isak ud af, at pillerne Emma kigger på er for allergi, og han tilbyder derefter piller med euforiserende effekt. Han putter pillen på hans tunge, og Emma kysser ham så for at tage pillen. De andre på toilettet går ud, og Isak vises med rynkende øjenbryn, og han begynder at rykke sig væk fra Emma, mens hun går længere mod ham. Med deres fravær begynder Isaks facade at forsvinde, og han går fra flirtende til usikker, imens han kigger på døren. Han ville kun snakke med Emma for at vise sig over for sine venner, men uden deres nærvær begynder han at tøve. Isaks interaktion med Emma på toilettet viser hans ambivalente holdning til heteronormativ adfærd. Hans forsøg på at være morsom over for vennerne og hans derefter skiftende adfærd over for Emma illustrerer hans indre konflikter om seksualitet og behovet for accept blandt hans venner. Vi ser et nærbillede af Emma, som er repræsenteret forvirret, da Isak har lagt an på hende og derefter afviser hende. Efter Emma går, er Isak helt alene på toilettet, og det præsenterer ham som lukket inde et sted, hvor ingen andre er, på samme måde som man selv føler sig på. Han stiger op i loftet og sukker, og man ser hans trøje med korsfæstelsen, der skal symbolisere de synder, Jesus døde for, og hvad mennesket skal gøre, hvis det vil igennem den. Det antyder en indre kamp, hvor Isak ligesom trøjen bærer på en byrde af synd og fortrydelse, der afspejler hans konflikt med sig selv og sin plads i verden.
og som en metafor for hans egen benægtelse af hans følelser og identitet. I den første scene af Skam undersøges det, hvordan filmiske virkemidler såsom klippetempo og miljøskildring og symboliske elementer bidrager til en forståelse af identitetsdannelse blandt unge. Isaks navigation mellem offentlige facader og indre konflikt fremstår gennem hans interaktioner med venner og Emma, hvor hans kamp med seksualitet og tilhørsforhold udforskes. Kontrasten mellem den åbne fest og Isaks isolation på toilettet symboliserer hans splittende følelse om sig selv, imens det turbulente møde med Emma nuancerer Isaks rejse mod selvforståelse. De symbolske elementer som trøjen med korsfæstelsen forstærker tematikken om skam, identitet og søgen efter accept.